Anja. Vi har her en besked til dig. Hej Anja. Vi vil bare gerne sige mange gange tillykke med din fødselsdag. Vi er rigtig glade for at fejre dig i dag. Ja, tak fordi vi måtte komme, og tillykke. Tillykke, Anja. Hej, Anja. Kig ind. Nu er det alvor. Jeg har ikke været i bad siden i lørdags. I dagen Fødselsdag. hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for. Som hun har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Tillykke. Tillykke, Anja. Tillykke med fødselsdagen, Anja. 19 år, wow. Ja, Det er vildt. du glæder os at se dit håndaftryk. Super godt. Ja, tusind gange tillykke med fødselsdagen. De 19 år, det er sgu stort. Gamle dame. Lige så stort som mine øjne. Ja, fuck, mine øjne er ginormous. Vi vil bare gerne sige tak for et godt år. Og godt vejr. Og godt nytår i fremtiden. Ja, altså, bare have det godt generelt, ikke? Så bliver vi glade. Du må altid komme til Når du er glad, er de glade. Barbie. Nå, vi ses. Sikre Laban. Hej hej. Hej hej. Aftryk. Ja, vi ses. Nu slutter vi. Ja, ikke mere æren nu. Farvel.